køkkenet. Hvor er vi henne? Hej. Vi er i Berlin. Nu skal vi kigge på vinduer. Det er jul. Glædelig jul. Der er lukket herinde, desværre. Så det er det eneste, vi kan lave. Men vi går sådan her, fordi det er jul. Jeg skal lige zoome lidt ud, så jeg kan se. Der er noget med nogle nisser her. Det er meget sådan pænt. Det her. Mira, Ja, kan du godt lide knyttet? naturligvis. Ja, det er din toilet. Det er godt. Her ser vi en tysk juledekoration. Og det her, det er sådan nogle meget macho produkter. En der, man har brug for en lommekniv. Og kvindeprodukter. Gryder. Man kan tilberede sauerkraut, bratwurst, knyttet og så videre. Der er rigtig Disse masser af. vidunderlige gryder. Jeg fortryder lige nu, at jeg ikke kan købe den her Alfican lavstyr til. Det lyder. Jeg tror, alle er gået herind, fordi vi har set alle andre gå herind. Alle vil vide, hvad det er, alle kigger på. Det er en slags knu-effekt med andre ord. Det er en slags knu-effekt. Det er en slags overdimensioneret juleknu-effekt, som man kalder den. Hvis vi kan vende kameraet lidt i den retning, så kan man se, hvad jeg taler om. Ja. Der er nogle Vi tykke kigger på vinduer, sådan her. Og jeg tror, vi vil sige tak herfra med vores reportage fra Oceania Europa. Har du nogle sidste ord? Jeg har ikke rigtig nogen sidste ord. Hvad skal jeg bruge dem til?